goddag, goddag. Så har vi lørdag den 13. oktober 2018. Og i forbindelse med, at jeg lavede et lille podcast om Jordan Peterson forleden, og hvor jeg nævnte Sam Harris, så tænkte jeg, at det måske var en god idé i kraft af, at jeg er sådan en meget kraftig fortaler for etik og moral, at lige snakke lidt om Sam Harris, som er lidt en ener i, hvad skal vi sige, i den generelle debat omkring etik. Og det bunder i, at han i 2010 skrev en bog, som jeg i øvrigt har både den fysiske kopi af og en lydbog. En bog, der hedder The Moral Landscape. Og det, han henviser til med titlen, det er, at han ser menneskets eksistens som en slags, sort of, slags tredimensional biorytme over lav og høj kvalitet af livskvalitet. Jeg ved ikke, hvordan man... Altså, da han bruger nogle engelske termer, selvfølgelig, som jeg oversætter, som det sådan lige falder mig ind, så det er ikke sikkert, det er så velrammende eller præcis beskrevet, som det måske kunne være, hvis jeg havde skrevet en bog om det her, eller en artikel om det. Men lad det være, hvad det er. Men det, han prøver generelt set, er at sige, at moral kan... Moral kan ses som en videnskabelig foreteelse. At moral er noget, der... Altså, moral er det, man gør for at opnå bedre livskvalitet. Og han bruger den engelske term well-being, som er sådan en fluffy term, som næsten kan betyde hvad som helst. Og i min bedste overbevisning, så når han aldrig rigtig at lave en decideret definition, som er klokkeklar på, hvad han egentlig mener, når han snakker om well-being. Så, og well-being er jo en, som jeg har pointeret så mange gange, en mental følelse. Og det mentale følelse kan man ikke beskrive, efter min bedste overbevisning, ved hjælp af videnskab. Det er individuelt. Der er ikke nogen eksakt videnskab, der beskriver, at det her, det er bare noget, der gør livet bedre for dig. Det er den løgn, som man jo i øvrigt får proppet i hovedet af alle dem, der gerne vil have, at staten skal hjælpe dig med at få et bedre liv, ikke? Og alt, hvad staten gør, er at forringe dit liv, ikke? Så det er den her kollektivistiske idé om, at der er nogen, der ved, hvad der er bedst for alle. Og det er der ikke. Og det er den farlige hul, han falder i, vil jeg sige, ikke? Men det, han prøver at gøre så, sådan rent teknisk set, og det er ret snedigt egentlig, selvom jeg har gennemskuet det, ikke? Det er, at han siger, at hvis du tager det ultimative, værste, absolut ekstreme nulpunkt, ligesom du ved, 0 Kelvin er det laveste energiniveau, som stof kan have i universet, og det er minus 273 grader Celsius eller sådan noget, ikke? Det kan du slå op i dine fysiske konstanter, eller hvor den nu står inde. At det er det samme princip, bruger han til at sige, der er et ultimativt nulpunkt for det ultimative ringeste livskvalitet, der hvor der er nul livskvalitet. Alt hvad man foretager sig, videnskabeligt i hvert fald, ud fra en eller anden form for videnskabelig standard, som man ikke, efter min bedste mening, definerer, så vil man forbedre vedkommendes liv, livskvalitet. Så han mener, at på den baggrund kan man gå ind og sige, der er en ultimativ, der er en objektiv måde at sige, jamen når du gør det her, så forbedrer du din livskvalitet. Når du gør det her, lige præcis det her, så vil enhver, der gør det, forbedre sin livskvalitet. Hvis man altså starter på et nulpunkt, som i øvrigt han ikke definerer, men han bruger nogle eksempler og sådan noget, som snapper dig hen af. Altså sådan noget som, at hvis man tager, du ved, 8-årige skolepiger og kyler syre i øjnene på dem,
hvilket sikkert er fra en eller anden hændelse i den muslimske verden, som han er meget imod, altså selvfølgelig med god grund, men altså han bruger det som løftestang, ikke? At det er noget, der ligner det ultimative forringelse af livskvalitet, ikke? Og ved at lade være med det, så er det uomtvisteligt bedre, hvis man stopper dem, der har lyst til at gøre det. Lige meget hvilken situation du står i, nogen, der ikke får syre i øjnene, vil have et bedre liv, end hvis de fik syre i øjnene. Problemet er bare det, at han løser ikke problemet. For problemet med moral er at sikre, at der ikke er nogen, der har lyst til, eller noget incitament til at kaste, eller kan slippe afsted med at kaste syre i øjnene på folk, ikke? Den adresserer han slet ikke. Det er nærmest som om, at, og det er typisk for moralfilosofer og generelt, at man det er lidt ligesom, når man går ind i zoologisk have og prøver at studere aberne, og så går man ud fra, at det er sådan, aber er, og så undrer man sig, så tænker man, det er da egentlig sjovt, de er meget hissige, og de går amok, hver gang der kommer en ind med mad til dem, og ellers så knipper de deres madskål, og du ved, og slår på hinanden, og det er jo en sjov race, men de er buret inde i et fængsel, for helvede, ikke? Altså, de går frem og tilbage, fordi de har fået, de er blevet syge i hovedet af, hvad det bur, ikke? Det er ikke en, det er en lille bid af en forkvaklet verden. Det vil sige, man kan ikke tage den verden, vi lever i nu, som er fuldstændig blottet for moral, og så tage et eksempel ud, og så sige, hvis man nu lige gør sådan, så løser man det hele. Det er alle de umoralske handlinger, der ligger bagved den der syrekastning, som er problemet. Du løser ikke noget ved at jagte dem, der kaster med syre. Vel? Fordi, altså, det er ikke det, der er humlen med etik. Etik er at sikre, at vi ikke kommer så langt ud. At det er slet ikke forsvarligt for de mennesker, der kunne have sådan en lyst at udføre det, fordi de risikerer bare, at de kommer til at sidde og rådne op et eller andet sted. Ja, ikke? Så det er alle de umoralske handlinger, der går forud for det her, som er problemet. Men det er så en anden, helt anden snak, som egentlig ikke har med hans bog at gøre. Så det er bare min måde at se etik på, ikke? En anden aspekt er, at han er determinist. Det vil sige, at alt er ikke nødvendigvis forudset af nogen, men det, der sker i vores verden, er alt sammen noget, der sker i henhold til de videnskabelige love, eller de fysiske love, at der er ikke nogen vilje. Man kan ikke ændre, et menneske kan ikke ændre på de handlinger, det udfører, fordi det vil ske uværligt. Hvad det så end er, der sker, vil ske. Det skete, fordi det ville bare ske, fordi det siger de fysiske love. Det vil sige, vi kan godt have en idé om, at vi har en fri vilje, at vi vælger. Jeg vælger at sidde i den her bil og køre herud og snakke med dig. Men det er bare noget, der skete. Det er ikke noget, jeg har valgt at gøre, vel? Jeg kunne vælge at lade være med at gøre det. Men nu gør jeg det, fordi det var det, der skete. Og hvis jeg så havde lade være med at gøre det, så var det det, der skulle ske, ikke? Så problemet med den måde for argumentation, det er, at der ikke er nogen nulhypoteser. Det vil sige, der er ikke noget argument. Du kan ikke lave en proposition, der beskriver, hvordan du kan modbevise det. Fordi det, der sker, du kan kun se det, der er sket, og ikke det alternative hændelse, der ellers kunne være sket, hvis du havde valgt anderledes. Og det er også en af de der faldgrupper, han ikke tager hånd om. Fordi hvis han siger, der skal være en videnskabelig svar på moral, så er han jo nødt til at snakke om den fri vilje, som så er nødt til at være videnskabelig, og nødt til at følge, du ved, de universelle love, som Newton og Einstein og så videre, alt det der. At så er han nødt til at sige, at der ikke er nogen fri vilje. Det er nærmest som om, at der er noget ekstra ud over de fysiske love, vi kender uden for vores bevidsthed. Og så må det også gælde for bevidstheden, det vil sige, at der kan ikke være nogen fri vilje. Og det han så clincheren for mig, det er, at han så snakker om, at der skal selvfølgelig være nogen til at holde øje med, hvad folk så gør. Altså, fordi der vil være nogen, der får, som bruger et eksempel for noget, der er sket i virkeligheden, at der er en, der har fået en jernstang igennem kraniet og har overlevet det. Men så sker der et eller andet med, at han går fra at være en pæn og rar mand til at blive en
en voldelig, aggressiv og, du ved, voldtægts eller andet sådan, ikke? Og så bliver han opereret, og så bliver han god igen, og så får han tilbagefald og sådan nogle ting der. Det som Sam Harris argumenterer for, det er selvfølgelig, der skal være en, og det er selvfølgelig en stat, som skal sørge for at holde øje med, hvad mennesker hvordan de opfører sig. Og så hvis de opfører sig på en bestemt måde, så skal de ligesom tages hånd om på en eller anden måde, ikke? Og der er det så, at han fuldstændig selvmodsiger sin egen teori, og han kan ikke engang selv se det. Det er ufatteligt. Det er simpelthen ufatteligt, ikke? For det første, fordi noget sker én gang. Hvis en person laver en handling, som en anden ikke kan lide, ja, altså der er så mange ikke deterministiske indfaldsvinkler i det, så man tror, det er løgn, ikke? For det første er det jo ligeglad, hvad folk synes. Hvis de synes det, så synes de det. Hvis ikke de synes det, så synes de det ikke. Der er ikke noget, der er givet på forhånd. Der er ikke nogen, der har en reaktion. Princippet, der skulle synes noget, og hvis de synes noget, så er det bare en tilfældighed, at de har en bevidsthed om det. Bevidstheden er bare med på turen, on the ride, for free. Altså, hvor bevidstheden bare, det er da meget hyggeligt, at jeg foretager mig alle de her ting, men bevidstheden har ingen indflydelse på mine handlinger. Så hvorfor var der nogen, der skulle få en tilskyndelse til at synes noget om nogen som helst handlinger? Og hvordan ved han i øvrigt også, at de mennesker her vil foretage de handlinger igen? Bare fordi du myrder en gang, betyder det ikke, at du vil myrde 20 gange, eller bare en gang mere. Det ved du da ikke. Hvordan ved du det? Der er ikke noget, der er givet på forhånd. Du ved ikke, hvordan folk vil reagere, vel? Du ved ikke, hvilke handlinger folk vil foretage sig. Bare fordi de gør det en gang, er det ikke samme som, de gør det igen. Det vil sige, at du indikerer, at de har en fri vilje til at fortsætte med noget, fordi de har fået en eller anden brist. Og det værste af det hele er næsten, at han så argumenterer for, at der er nogen, der selvfølgelig skal sørge for, at de her mennesker, som så ikke opfører sig ordentligt i forhold til i hans øjne, de skal jo så reagere. De skal sanse, hvad der foregår, og så skal de reagere på det. Og det mener han så, at de kan gøre. Han mener, at folk er i stand til at reagere, udføre en bestemt handling på et bestemt tidspunkt, under nogle bestemte forhold. Og det er det samme som at sige, at de har en fri vilje. For helvede, den spasser man, ikke? Hvordan kan han vide, at de vil reagere på noget, hvis de ikke har nogen fri vilje til at reagere efter? Altså, det er jo helt utroligt, ikke? Det er helt utroligt. Og der må jeg så tænke, ej, det kan kraftedeme ikke være rigtigt, at han er så dum, ikke? At han er så indskrænket, at det er nærmest ren manipulation, det han er gang i, ikke? Der var en, der ikke lige var klar over, at jeg skiftede vognbane der, tror jeg. Nå, det gik okay. Det er helt utroligt, at altså, der må jeg indrømme, der tænker, at det er da løgn, det her. Jeg kan ikke se, hvad der andet sidder og står og siger. Og i øvrigt, hvis folk ikke har nogen fri vilje til at agere ud fra, hvad han render rundt og siger, hvorfor tager han så rundt og prædiker for, at der ikke er nogen fri vilje? Altså, han kunne lige så godt stå og snakke med en sten, og så snakke med den og fortælle den, at den ikke er nogen fri vilje. Hvis mennesker ikke har nogen fri vilje, så kunne de lige så godt stå og snakke med, du ved, en svamp, eller, du ved, en skål kornflæks. De skål kornflæks har lige så meget fri vilje, som mennesker har. Så hvorfor har han travlt med at tage rundt og forklare mennesker, at de ikke har nogen fri vilje, for helvede? Fordi de skal vide, at de ikke har nogen fri vilje. Hvorfor skal han fortælle dem det, hvis de ikke har nogen fri vilje? Så kan de jo ikke ændre noget alligevel. Så det giver ikke mening at stå og snakke med folk. Så hans handlinger strider mod det, han prædiker. Ja? Så altså, det er hokus pokus. Altså, det er bogus. Han er en farlig kæl, ham Sam Harris, efter min mening. Fordi han tror, han ved, hvad han snakker om. Det gør han ikke. Han render rundt og udstråler det stik modsatte af, hvad han prøver at argumentere for. Så ja, det svarer til, at man siger, ja, men altså, jeg synes, man skal spise sundt, og så sidder man og æder flødeskumskager dagen lang, ikke? Hvad fanden sker der, mand, ikke? Altså, det kan da ikke tage seriøst, ikke? Så på den måde, altså, Sam Harris har, altså, han er til grin i mine øjne. Så
der er lang vej hjem fra ham og hans videnskabelige forklaring på moral og etik. Så det var, hvad jeg havde i dag. Jeg håber, du kan bruge det til noget. Vi ses næste gang. Hej.